Når du skal sende en stor fil til os, så brug programmet Core FTP. Det starter du op og laver en new site. Den kan du give et eller andet navn, for eksempel Vester. Så skriver du vores adresse, den hedder ftp.vesterkopi.dk. Du kan ikke logge ind uden et brugernavn og et password, og det får du af den afdeling, der skal printe din opgave. Tryk på Connect, og nu har du forbindelse til vores harddisk. Nu kan du tage din fil og smide den ind på højre side, og så begynder programmet at overføre til vores server. Sådan der. Du kan nu trykke på de 2 røde knapper hernede, som er Disconnect. Så simpelt er det.